Godmorgen! Jeg har en video til i dag, som der er mange af jer, som har efterspurgt, og jeg har tænkt i rigtig lang tid over, hvordan jeg skal formulere mig og forklare det her, så det bliver forståeligt. For det er et lidt svært emne, og det handler om, at jeg har jo gennemgået en ret stor personlig udvikling over de sidste 4-5 år. Fra jeg gik på gymnasiet, hvor jeg fik sindssygt dårlige karakterer, fik gennemsnit på 2,0, det vil sige lige præcis bestået, til at være på kontanthjælp og have gæld og være overvægtig og ryge alt for meget has og alle sådan nogle ting, til 4 år senere at være direktør i min eget firma og have betalt min gæld af og være i god form, mentalt og fysisk. Og den personlige udvikling er jo stor i sig selv. Altså min karriereskift har været kæmpestort fra at være på kontanthjælp til at være direktør i mit eget firma og medejer. Altså helbredsmæssigt, kropsmæssigt har mit spring også været kæmpestort. Men det allerstørste spring, jeg har taget, det har været mentalt. Og det er der mange af jer, som har spurgt mig til og sagt, kan du ikke prøve at forklare lidt mere om, hvad var det? Hvordan var det, du var, dengang du gik i gymnasiet? Hvad er de dårlige sider af dig selv, som du har arbejdet med? Og hvad er det, du har gjort bedre? Og jeg har virkelig prøvet at lave den her video mange gange. For jeg synes, det er svært at forklare. Fordi der er så mange aspekter af, hvad det er, jeg har ændret min personlighed. Altså, det er så mange ting, jeg har lavet om. Så mange måder at tænke på, holdninger og... Så i stedet for så prøver jeg ligesom at koge det ned til noget, som er muligt at forklare i sådan en video her, så det ikke bliver sindssygt langt. Og det jeg ligesom er kommet frem til, det er, at mit mindset sådan helt generelt i gymnasiet, det var, at hvis jeg kunne, så ville jeg gerne snyde mig igennem livet faktisk, altså igennem alting. Jeg var ligeglad med, hvad der var rigtigt. Det eneste, jeg gik op i, det var, hvad andre folk så. Så hvis jeg kunne få min lærer til at tro, at jeg kunne tingene, så var det nok for mig. Så behøvede jeg ikke at kunne tingene i virkeligheden. Det er jo så et mindset, hvad skal man sige, som altså bider sig selv lidt i halen, fordi det kan du ikke. Du kan ikke overbevise din lærer om, at du godt kan noget. Som du ikke kan. Altså hvis du godt kan lidt, så kan du godt overbevise din lærer om, at du kan det bedre end du kan. Men hvis du slet ikke kan noget, fordi du ikke har været der i timerne, og du ikke har afleveret en eneste aflevering, altså det var sådan jeg kørte gymnasiet, så kan du ikke snyde dig igennem det. Og jeg kom faktisk til at tænke på den her måde at formulere det på, fordi at jeg havde for nogle uger siden, så havde jeg en periode, hvor jeg var syg. Og så sad jeg og tænkte, okay, hvad fanden, jeg kan ikke overskue arbejde lige nu, for jeg kunne simpelthen ikke tænke ordentligt, fordi jeg var syg og dårlig, men jeg kedede mig også bare helvede til, så jeg tænkte, okay, nu finder jeg et eller andet lille puzzle-spil, jeg kan sidde og spille på min computer. Og så kan jeg ligesom underholde mig selv med det, og få tiden til at gå. Men fordi jeg ikke kunne tænke ordentligt, så blev det ret hurtigt, ret svært, det her puzzlespil. Og så begyndte jeg at snyde, så fandt jeg sådan en wiki på nettet. Og så fandt jeg ud af, hvordan jeg skulle komme videre, når jeg ligesom sad fast. Fordi det var ikke noget, der var vigtigt for mig at gennemføre det her. Jeg skulle bare have min tid til at gå med det her spil. Og jeg kunne ikke overskue, at det skulle være svært, og så ville jeg hellere bare komme videre, når jeg mødte en udfordring. Det jeg ret hurtigt fandt ud af, det var, så blev det også bare lynhurtigt røvkedeligt, det her spil, fordi der var ikke nogen udfordring i det. Og det er præcis det samme, der sker, når du går i skole, for eksempel, eller hvilket som helst anden ting, og du prøver på at snyde dig igennem tingene. Hvis du prøver på at få de folk der omkring dig til at tro, at du kan noget, som du ikke kan. Og på den måde ligesom snyde dig til et eller andet, eller snyde dig igennem tingene, så snyder du dig selv. Det er den eneste person, du snyder i sidste ende, fordi du snyder dig selv fra at blive bedre. Og det er det her med at blive bedre, det er, når du sidder i livet. Jeg synes også godt, man kan betragte livet som et spil. Det er bare et kæmpe stort
mega avanceret og mega svært spil. Men det er et spil, og der er vinder, og der er tabere i livet. Der er folk, som ikke får det ud af livet, de gerne vil have. Der er folk, som ender med at være triste og sørgelige og ensomme. Og det må man jo bare sige, de er jo altså taberne i det her spil, der hedder livet. Vinderne, det er jo dem, som får det ud af livet, de gerne vil have. Og jeg siger ikke, det handler om rig og fattig, det her. Det er derfor, jeg formulerer mig sådan, få det, du gerne vil have, og være ked af det og ensom og de her ting. Fordi det handler ikke om at blive rig eller fattig, eller at blive berømt, eller ikke blive berømt. Eller det handler om, at du skal finde ud af med dig selv, hvad vil du gerne have ud af livet? Og så skal du få det ud af livet. Altså, det kan lige så godt være en succesfuld advokat, der tjener masser af penge, men som er blevet advokat af de forkerte årsager, og derfor synes i virkeligheden, at hans job er røvkedeligt, men nu kan han ikke ligesom gå ud af det, fordi nu har han skabt sig et liv, hvor han har bil og hus og alt muligt, han skal dække sine omkostninger, så nu føler han sig fanget i det her advokatjob. Altså, han behøver ikke at være en eller anden, der ikke har skabt sig en karriere, eller altså, det handler bare om, hvad vil du have ud af livet? Det skal du så gå 100% efter. Hvis du får det ud af livet, du gerne vil have, så er du fucking vinder. Hvis du ikke får det ud af livet, du gerne vil have, og du ender med at sidde og være ked af den måde, dit liv er blevet på, så er du altså en af taberne i spillet i livet. Og man kan ikke snyde i livet, fordi der er altid en konsekvens af ens handlinger. Hvis man snyder, så bliver man sat i fængsel, eller man får brændt sine broer, du får ødelagt dit eget netværk, du ødelægger din egen, hvad skal man sige, pålidelighed. Der er ikke nogen, der kan stole på dig, alle sådan nogle ting. Og plus, at så kan det også godt blive kedeligt, ligesom det her puzzlespil, jeg nu sad og spillede. Og det var præcis det, der skete for mig på gymnasiet, nemlig. Det var, at jeg begyndte at snyde, og derfor så mistede jeg lynhurtigt interessen. Så blev det bare mere og mere kedeligt, og så snød jeg mere og mere, fordi jeg ikke gad at tage mig af ting, og jeg gad ikke at læse op, og jeg gad ikke lave mine opgaver, fordi jeg synes, det var røvkedeligt, fordi jeg havde snydt. Og det vil sige, det bliver sådan en selvforstærkende effekt, at jo mere du snyder, jo mere røvsyg bliver tingene. Fordi det, der er spændende, det er at møde en udfordring, og tænke, okay, det her, det ved jeg ikke, hvordan jeg skal løse. Men alligevel kaste dig ud i det, og så lære noget, og så blive bedre. Fordi det at stå på den anden side af en udfordring, og kunne sige, jeg kom igennem det, og jeg er blevet bedre som menneske, jeg har lært nogle ting nu, som der ikke er nogen, der kan tage fra mig, de ting vil jeg have altid op i mit hoved, så jeg kan løse de udfordringer i fremtiden. Det er det, der er spændende ved at tage en uddannelse, det er, at du lærer så meget hele tiden, hvis du læser op på ting, hvis du koncentrerer dig. Jeg begyndte jo, da jeg læste mine to videregående uddannelser, som jeg læste sideløbende i øvrigt, og fik sindssygt gode karakterer på, fordi jeg tog mig sammen og havde det her mindset om, at det handler om at vende spillet. Det handler ikke om at snyde sig igennem, så man kan komme igennem så let som overhovedet muligt. Det handler om at fucking vinde, og hvad den der står til sidst øverst på podiet, og kan sige, jeg var fucking den bedste af os alle sammen til det her spil. Fordi jeg gjorde det, så begyndte jeg jo at lære sindssygt meget. Og det betød bare, at lige pludselig så åbnede verden sig for mig. Jeg begyndte at lære makroøkonomi. Jeg begyndte at forstå, hvad betyder det, når de inde i fjernsynet i regeringen siger, nu gør vi sådan og sådan her. Hvad betyder det, når Nationalbanken hæver renten? Hvad betyder det for os almindelige mennesker? Hvad betyder det, når de snakker om pengemængden i samfundet, eller inflationen, eller alle de her ting? Lige pludselig så begyndte ting at give mening, så begyndte samfundet at give mening, fordi jeg lærer den hel masse. Og det er det, der sker, når du lærer ting, det er, dine øjne bliver åbnet over for nye ting, nye muligheder. Lige pludselig forstår du meget mere af verden. Og det er rigtig spændende. Det er fucking spændende at opleve dig selv, udvikle dig. Og det er det, du snyder dig selv for, når du snyder både i gymnasiet og på videregående uddannelser og på jobbet. Hver gang du springer over, hvor gader er lavest, for at opnå et eller andet resultat, selvom du måske ikke i virkeligheden helt fortjener det, så snyder du dig selv for at udvikle dig. Det er kun, når du møder udfordringer, og du går igennem dem, med alt det benhårde arbejde, det kræver, at du udvikler dig, og det er det, der gør tingene spændende.
Og det bliver også en selvforstærkende effekt. Det oplevede jeg også på min videregående uddannelse, at lige så snart du begynder på det her, så begynder du at synes, det er spændende at gå i skole, så går du endnu mere op i tingene, så bliver du endnu bedre, så bliver det endnu nemmere for dig at skabe gode resultater. Og det var i virkeligheden det, jeg så fandt ud af til sidst, det er den nemme måde at få gode resultater på, det er ved at blive rigtig dygtig. Fordi hvis du læser alle dine lektier, laver alle dine opgaver, du bliver sindssygt dygtig til et emne, så er det nemt at lave et 12-tal. Fordi du kan bare dit shit. Jeg kunne sætte mig op til en eksamen, uden at være nervøs overhovedet, og så bare gå ud og frem med et 12-tal og sige, at jeg vidste, at jeg ville få 12. Jeg vidste. Fordi at jeg kunne hele fucking lortet. Og den følelse, vil jeg sige til dig, den skal du ikke snyde dig selv for. Fordi det er sjovt. Og det er altså sjovere at have det sjovt i 3 år, end det er at gå og røv, kede sig og glæde sig til weekenden i 3 år. Det kan jeg bare sige. Plus, du vil også have det meget bedre efter gymnasiet. Du vil have bedre mulighed for at komme videre, for at skabe dig en karriere, og for at blive en af de her vinder i livet, som rent faktisk får det ud af livet, som du gerne vil have. Så. Jeg håber, at det var til at forstå. Nu fik jeg i hvert fald gjort det nogenlunde kort, så det er til at lægge op. Hvis der er nogen af jer derude, der stadigvæk har spørgsmål omkring, hvad det er, jeg har ændret. Fordi som sagt, som jeg sagde i starten, så er der sindssygt mange ting. Og jeg vil også gerne lave nogle enkelte videoer og forklare om nogle af de her enkelte elementer. Men jeg kan ikke forklare om det hele på én gang i sådan en video her. Så spørg endelig. Og så husk selvfølgelig at abonnere på kanalen, hvis du gerne vil følge med, når der kommer nye videoer. Husk at smide et like, og husk at dele videoen med andre folk, som kunne have brug for at høre det. Så bliver jeg i hvert fald super glad og stolt over, at mit budskab kommer ud og kan hjælpe endnu flere mennesker. Så det var det for i dag. Nu skal jeg ud på kontoret og give den max gas og blive ved med at vinde. Så det bliver sjovt. Vi ses.